Hej alle sammen derude, mit navn er Oscar, og velkommen til første episode af YouTube Weekly. Jeg sidder i går aftes på YouTube og ser en video, og pludselig popper der en reklame op. Det er ikke spor unormalt, men man plejer at kunne skippe de her reklamer efter 5 sekunder, hvilket jeg også kunne i det her tilfælde. Men jeg er virkelig glad for, at jeg ikke valgte at skippe den her reklame. Var jeg glad. Ej, hvor er den lækker, den lipgloss der, Kaja. Den er sindssygt flot på dig, din læber. Lige en halv. Er det ikke hende fra Anja og Victor? Fuldstændig glinsende. Ja, altså, jeg har aldrig tørre læber, efter jeg begyndte at bruge den. Nå, de ser eddermame også fugtige ud, altså. Må jeg ikke lige prøve den? Til at starte med virker reklamen som en helt normal reklame for tørre læber, men tag ikke fejl, den her reklame går fra at være fuldstændig normal til at være mega fucking weird. Jo, der er ikke så meget tilbage. Tak. Hold da op. What the fuck? Sikkert er en tør hoste, du har fået. Ja, jeg har haft den i flere uger. Men herskabet har åbenbart kun tid til at pleje det fra navlen og opad. Ja, vi er tjenestefolk. Vi må nøjes med at gå for lui og koldt vand. Og et enkelt tryk på ringklokken i ny og næ. Her har man tryllet ært i flere år. Og hvad er takken? Jeg troede ellers, vi var blevet mere værd, efter der var kommet pand på dåsen. Søstre! Det er fandme ikke i orden! Stemmeret til kussen. Stemmeret til kussen? Hvad fanden? Det er jo lige så forkert som en reklame for kondomer, hvor du hører Karl Marx sige Pig er god. Pig er god. Lige så snart, at kameramanden vælger at køre kameraet fra overbordet til underbordet, begynder jeg godt nok at tænke, nej. Jeg kan slet ikke forestille mig møde, hvor de her skuespillere har siddet sammen med et reklamebureau og simpelthen udtænkt den her idé. Der er bare en eller anden, der har siddet til det her møde med en løftet pegefinger og sagt, hvad nu hvis vi laver en reklame, hvor at jeres kusser kan tale? Pissegod idé. Woohoo! Kusser, der kan tale. Woo! Hvorfor i alverden lave en reklame, som udelukkende viser, hvor dumt det ville se ud, hvis en vagina kunne tale? For i alverden sagde vagina. Tusind tak, fordi du så med i denne uges episode af YouTube Weekly. Har du et mega sjovt videoklip eller et mega grinerende billede, så husk at sende det til mig på Facebook. Synes du, at den her reklame var god eller dårlig, eller har du andet at sige, så skriv dit svar ned i kommentarfeltet. Og til sidst, men ikke mindst, hvis du kunne lide den her video, så husk at smide den et like. Vi ses i næste episode af YouTube Weekly.